fill the boat, dumbasses. Guys, let's go. No, I kan se, der står your ship. Nej, jeg kendte ikke det der, hvor der er ikke betalt trafik... Dwayne... trafik... kører bare et hok. Jo. Hva? Jo, det tror jeg. Nej, det gjorde ikke. More to server, please. Turn the ship! Jamen det er fordi de tror at... De tror man kan undgå at blive ramt eller hvad? Nej, man skal ramme dem. Ej, han drejer lige af rørelsen og ikke ramme. Lige meget, ja. Jeg ved ikke hvor de har de der remme fra. Hvorfor laver de? Nej, skibet! Turn the bloody ship! Og den kigger man. Hvor klikker man, så man kan snakke? V. V som voice. Okay. Ah, det finder lige ud nu. Turn the ship! Come on, turn it. Ja, idioter. Han er en cocksucker. Come on. Træk nu! Turn the fucking ship, eh? Vi kan ikke ramme den nu! Hold nu! What the fuck? Ej, hvor dårlig, mand. Hold kæft, det er jo en spadsekaptajn, mand. Og du rapper han også. Bravo! Bravo! Immunity kaptajn. Kraftede med noget værre nu. What the fuck? Se! What the fuck? Bare væk.